Hej, mit navn er Lasse. I dag er vi taget ud på noget tidlig vinter, sen efterårsfiskeri. Vi har ikke lige verdens bedste forhold i dag med hensyn til vind og vand. Vi har næsten ingen vind og meget lav vandstand i forhold til, hvad vi gerne vil have. I dag kommer det til at foregå med både noget spind og noget bombarder her. Og vi skal selvfølgelig prøve både fra nogle små blink og fluer og lidt teknikker, hvordan jeg gør. Så jeg glæder mig til at vise jer, så håber der kommer lidt fisk i kassen. Prøv at komme og se andre hurtigt. Svømmer derude nu. Den krydser der nu. Kan du se det? Jeg skulle bange for, at den lige stak sig første gang. Ja, øj, satan, den kommer alligevel helt ind foran. En nafsen skulle lige. Og sådan en klassiske, når de lige slår til dem, så kan den godt komme til at smide kol op sådan her. Et klassisk stød. Hvor lige sidste. Ja, det var, havde lige en, kunne se, der var sådan en lille bitte smule uro i vandet, hvor de, altså det er ikke noget, hvor de viser sig i overfladen eller noget, men du kan bare se det, ligesom de lige står og bobler lidt. Og det er tit, når vandet er så lavt, som det er her. Så selvom de ikke står i overfladen, så laver det stadig nogle frekvenser i overfladen. Men den fik lidt for besøg, hvor den lige slog til den 2 gange. Men det er en af dem, der bliver sådan her en dag, fordi den er altså klog, den der. Han har spillet skak før. Så vi prøver lige at give den fra en anden vinkel af, så går vi lige små 100 meter længere op. Så ser vi, at vi ikke lige står sammen med et par brødre, eller dens mor. Og nu er jeg lige gået ud på sivkanten her, og vi har været en sådan her. Og jeg har lige set den første fisk, lige har vendt sig henne. Så de er her, men det bliver meget svære at fiske på, når de går derinde, for der er meget sådan noget slam og siv og dit og dat der. Så det bliver lige snart avnen rammer vandet, så skal den altså bare være i gang. Så tit når jeg kaster, så allerede når den er i luften, så begynder jeg at hælde ind, bare for at den får det der skud der. Fordi sådan nogle fisk der, dem skal du have til at reagere med det samme. Altså du skal have dem til at følge efter. Hvis du ikke får dem til at følge efter, så lige skal du tage et nyt kast. Hælde ind 10 gange på hjul videre, og så bare, det skal bare gå stærkt. Så en dag som i dag, hvor der er lidt meget gråt, faktisk til en lidt mere disede side, så kan det være en god idé at bruge lidt større avn. Også selvom du fisker i fjorden, og der kun er 10-15 cm vand. Og det virker lidt åndssvagt for nogen, når man sætter måske sådan, det er bare et eksempel, en 19 gram sanddil på her i skrigende pink. Fordi den kan godt virke lidt voldsom i sådan noget fjordfiskeri, som man som regel forbinder med små fluer, små wobbler og små blink. Men jeg har altså rigtig god erfaring med, at den større avn, den har altså nemt ved at finde fiskene. Det er ikke sikkert, at du kommer til at få sindssygt mange på den, men den kan finde den, og den kan tage opmærksomheden. Så det er lige nu, det er at finde fiskene. Og så selvfølgelig fanger jeg også fisk på dem her, men det er tit sådan en rigtig search bait. Så jeg prøver lige at række om til 19 grams allerede nu, og så kommer vi over stepperne. Nu er vi henne i det andet kvartal af november måned, og fiskene de er så småt begyndt at blive lidt mere langsomme på finnerne, kontra fra for eksempel 3 uger siden. Og måden jeg fisker de fisk på sådan nogle steder her, det er det der med, at avnen den skal lande, og den skal bare høvles ind med det samme. Der er mange, der tror, det er fordi, i fjorden, så skal det gå lidt langsomt, og det bare skal snævles rundt. Det skal bare gå stærkt, for du skal have rejst de fisk. Og når jeg mener, at du skal rejse, så skal du op og trække bølger efter. Det er der, du har 8 ud af 10 fisk til at hugge. Det er, når de gør det der. Selvfølgelig kan du også få nogen, hvor du fisker langsomt, men min erfaring er bare, at jo hurtigere indspænding, jo bedre til sådan noget fiskeri her. Det er en sur bandit, den her. Den er også, det er faktisk en rigtig, rigtig flot fisk, den her. Ej, det er en rigtig flot fisk. Den skal vi lige kigge på, den her. Er du så færdig nogle farver, den har, den her? Der skal ikke noget Photoshop for at gøre den flot, den her. Nej, den er flot. Nu tog jeg så lige et kast. Altså faktisk det første kast lige efter, jeg har sat den anden ud, og der får jeg en rigtig flot fisk her igen. Og taktikken var, at jeg brugte den store lyserøde sandil til at finde fiskene.
og så skifter jeg om. Det er også nogle gange, de tager den med det samme, men den her gang, der fulgte de altså bare, og det er lidt klassisk for årstiden. Og så det der med at have en bombarder klar, hurtigt ud, og så er der bare fisk. Så jeg har lige givet 2 fisk i 2 kast nu her. Og jeg synes lige, vi skal se på den der, for den er altså rigtig, rigtig flot i farverne. Det ligner, den er så helt kameleonfarvet. I hvert fald godt over mindstemålet. Det er en lille prop, den her. Så den skal bare ud og have lov at svømme videre. Og farvel. Så det kører jo meget godt indtil videre. Jeg håber lidt, vi kan få en, der er på den anden side af de 60, men det gør man jo hver gang. Det er lidt svært at bare lige sige på dagen, det nu. Men vi vil gerne lige have en rigtig god fjordfisk her på den gode side af 60. Jeg tror ikke, man skal sætte sig alt for højt op efter det, men det er planen. Med hensyn til det her bombarderfiskeri, der er mange, der bliver afskrækket af det, fordi de synes simpelthen, det er for kedeligt, fordi det er sådan noget, mange de forbinder med sådan noget, hvor man bare sådan langsomt. Det er slet ikke nødvendigt. Jeg fisker det faktisk lige så hurtigt, tit også, som jeg fisker med et blink eller et andet wobbler eller sådan noget der, med nogle få spindstop, det er det. Det gør det lidt sjovt at fiske med, i stedet for at man bare står det der langsomt der, for det har jeg heller ikke tålmodighed til. Og folk, de bliver også lidt det der med, de der lange forfanger, det er filter, og det er hægter, og det er et bøvl, og det er trælst, og store stænger, det er slet ikke rigtigt. Nu kan jeg lige prøve at spænde den her ind. Så jeg prøver at vise, hvad jeg bruger forfang her. For det første, det her det er en 8-fods stang, jeg går med her. Det er en 8-fods salmonøjet. Og hvis du kigger herop nu, det er det bare et tilfældigt fløj, jeg er på her. Den er ikke engang helt op ved stangeøjet, og du kan se forfangen, det går ikke ned til stangen her. Forfangen er ikke længere i min stang, så det vil sige, det er ikke engang 8 fod, jeg går med her. Mange de tror, at det der bombarde, det fungerer på 10 og 11 fod stænger, og så skal forfangen være lige så lang som stangen, måske endda endnu længere, og nogle de går helt til 15 fod. Det er overhovedet ikke nødvendigt. Men det jeg har gjort her, det er, at jeg har bare en ganske almindelig sådan en lille gummimark heroppe, hvor jeg har en svivl i, som der stadig kan dreje rundt. Og så hele tricket, det er, at jeg bruger et taperet forfang, man bruger til fluefiskeri. Et færdigtaperet fluekarbon. Og det vil sige, at den starter op i noget, der hedder, jeg tror, de starter i 0,50 eller sådan noget. Og så går den langsomt ned og bliver tyndere. Og de her færdige forfang, den kan du købe i forskellige diameter. Og jeg plejer som regel at starte med dem, som der hedder 0,26 til 0,28. Fordi de har en slutlængde på 0,26 eller 0,28. Det er rigtig fint. Og så selvom du kommer til at klippe Mr. Lean, så fungerer de stadigvæk, selvom de ikke er længere end 8 fod, og du har måske op i 0,30. Så, og det giver bare mindre kluder. Det der med, at du har en taperet line, i stedet for at du bare har den samme 0,25 hele vejen, for det giver kluder, og det vil det gøre. Så det er et godt tip. Prøv så der. Nøj, den var fin. Så du den? Det var altså 55, den der. Så er vi lige i sådan en fase nu, hvor vi har fiskene, der bare følger efter. Og det er vi selvfølgelig ikke interesseret i, selvom det selvfølgelig er spændende. Men nu har vi lige åbnet for en lille boks her. Og jeg har besluttet mig for, at jeg må lige prøve at give dem noget andet, fordi om det er flue eller hvad det er på lige nu, så er det bare sådan nogle små sniger, vi har nu. Så nu prøver jeg lige sådan en lille 8 grams blink her. Se om det kan noget. Og hvis det ikke kan noget, så rykker jeg altså over en større størrelse igen, fordi det er altså nogle gange det, der skal til. Altså, normalt der skifter jeg rigtig meget avn. Og nogle dage, der er det selvfølgelig de her helt rå her, der er bare duer. Og andre dage, så er det kover, og så kan det være større avn, så lige meget med farven. Og så pink, der er sgu ikke det der, jeg synes ikke, der er nogen regler for, om vinteren, der skal det være pink det hele. Altså en rød og sort, synes jeg personligt fisker lige så godt som pink, hvis du ser sådan over tid. Så fisk med det, du normalt fisker med, det kan altså noget. Ja. Det var ikke den der fulde før, men det var da en fisk. En lille hissig krebyler. Super. Og der kan vi se, jeg havde lige en fisk, der lige slog til blinket lige før. Kastet efter var der ingenting. Tager jeg lige bumse bardagen, og så er der fisk. Så det viser bare det der med de avnskifter der, de skal ske hyppigt.
Fordi lige før jeg satte blinket på, der havde jeg lige brugt fluen her, og der var ingenting. Så fik jeg dem til at få interesse på blinket, og så tilbage til fluen, og så tager de fluen. Det er altså bare med at få skiftet. Det er vist dagens mindste, vi har fat i her. Oj, der kom en stor ind og tog den. Prøv at se der. Der kom en rigtig stor fisk og tog den lille fisk, jeg har på. Og det der, det har jeg lige godt ikke prøvet før. Jeg har sådan en lille en fætter ind her på. Og så kom der bare sådan en fisk her og snappe efter den lille, mens jeg havde den på. Det tror jeg kun, jeg har prøvet ved gedefiskeri, det der. Hold da op. Det der, det så fedt ud, det der. Der var hug. Er du klar med... Havde lige en, der stødte til. Ja, der var den der. Den kom igen. Det er en bedre fisk. Ja, den er fin. Han kom lige sådan en smølfespark først til den, og så kunne den alligevel ikke lige lade være. En rigtig fin fisken da. Øj, den er flot. Jeg vil gerne lige hoppe og se den der. Ja da. Og min net går nok filtret helt ind i siv og diverse, men så vi kan få den her. Ja, tak. Øj, det var dejligt. Ja, det er en rigtig smuk fisk. Rigtig smuk fisk den der. Ja, nu har jeg egentlig lige fanget en rigtig flot farvet fisk. Slut 50 cm. Og da vi så fik afkroget den i nettet og lige kigget på den, så vil vi lige tage et rigtig flot billede med den og en rigtig flot release-video. Men lige det her tager fat i fisk og løfter den op i nettet, så springer den faktisk ud af hænderne på mig. Så vi må lige se, om vi ikke lige kan få en anden pæn fisk. Men det var da en, vi gerne lige havde vist frem, og det var rigtig flot. Jeg ved ikke, hvor meget man lige kan se på, da vi netter den, men det var en rigtig flot fisk. Men om ikke andet, så har fisken det rigtig godt. Den er i hvert fald stukket af igen. Så vi må lige klø på, så vi kan få en, vi kan vise frem. Ja. Så er der lige fisk igen. Det var anden kast med lige skiftet om til 19 gram sandil her i kobber med røde prikker. Så det er jo en fornuftig fisk, det her. Den er i hopla. Og så om vi kan få den i catchen. Ja. Det var så anden kast med 19 gram sandil med de røde pletter der, kobber. Og nummer 7 fisk nu, så det begynder at ligne en dag. Øj! Det var farven i hovedet. Der var en, der lige endte at slå til der. I slip. Det er simpelthen de 7, der skal ligne over Anders. Det fik jeg ikke med. Satan! Godt! Jeg havde faktisk lige et hug derhen før, hvor jeg blev lidt ivrig, og den tog bare så knaldhårdt, så jeg skal give tilslag, og så var jeg lige ved at få woblerne i hovedet, så landte lige nogle siv derhenne. Og så nogle siv, de kan altså godt skære. Så jeg skulle lige rykke den ud, og så skar den skulle lige min forfang over. Så jeg synes, det blev lidt kort nu, og det skifter. Og husk, hver gang du skifter, ned i lommen af det, smider det ikke ind i naturen. Så selvom jeg godt lige kunne have fisket med det der stumline, jeg havde endnu, så har jeg lige hængt lige nogle siv selvfølgelig, som lige kom til at skære, og det kan altså godt være lidt hårdt ved linen. Så jeg vil hellere lige sætte et nyt stykke på nu. Også hvis du nu er heldig at få en af de helt store der, som der altså godt kan rende ind i her om efteråret. Så vil det altså være surt, hvis den line havde en brist, fordi du lige har hængt fast i et eller andet. Så det er med at få skiftet, og så have sig grej i orden.
hele tiden. Ja. Ja. Det er en fin fisk. Den er pæn. Jeg tror sgu, den er for rullesøj lignende, så jeg tror, det er en flot fisk. Det er det. Og stærk er den da. Hold op. Rigtig stærk. Så vi kan få dig ind her også. Ja, tak. Det er også en halv meters fisk i hvert fald, 50 plus. Så det kører nu. Og den er faktisk også en af dem, der er lidt mere til den blanke side. Ligesom som vi snakker om til at starte med, at den er ikke sådan rigtig farvet gydeklar. Det er sådan en fjordfisk. Lidt ude i, men rigtig smuk fisk her. 56 vil jeg tro, hvis jeg skulle lave et bud. Så han synes, at skal jeg ham her ud og svømme igen. Det skal vi lige gøre på en diplomatisk måde her. Farvel. Det var dejligt. Det var så nummer 8. Så 2 fine fisk lige efter hinanden nu også. Så nogle steder som her, der er det tit langs siven, det foregår, at du får de fleste fisk. For eksempel ligesom her, hvor der er sådan en runding her. Der er det tit, der kan samle sig, nogle perioder kan der samle sig rigtig mange fisk. Lige på sådan en lille 100 meter stræk, vi har her rundt her. Så det er meget med at fiske kanterne igennem, og så kan du tage det der, selvfølgelig skal du også fiske ud af. Havde der nu været mere vand, så er vi 80% af fisken, de vil stå herinde, end der er nu. Men nu er det, altså det er som sagt, selvom det er egentlig gået meget fint, så er det ikke verdens bedste forhold, vi fisker i dag. Og vinden er faktisk også, det er jo helt ud igen. Vi fik lige godt vindpust på et tidspunkt, men nu står det helt fladt igen, og der er ikke så meget vand, og det er ved at æble lidt ud her. Vi fisker bare igennem opad, så vi lige kan få nogle fisk, og så tror jeg, vi kalder det et af dag. Nå, jeg tror, jeg kalder det en dag. Det har været nogle gode timer, vi har brugt derude nu. Og trods lidt svære forhold, så synes jeg faktisk, det er gået meget godt. 10 fisk er der blevet til, med et par fine fisk imellem. Der var så lige en vi godt lige have vist jer ordentligt med release-video, den var rigtig flot, men jeg tror, at vi kommer et lille billede af. Den ligger nede i nettet. Men tak fordi I så med, og jeg håber, at I blev inspireret lidt til at komme ud og prøve lidt fjordfiskeri på det tidlige vinter. Meget sen efterår, kan vi også kalde det. Så takker I herfra.